Se her, der her skal jeg nemlig lave kager, og det vil jeg gerne vise. Og så skal jeg gøre sådan her. Og så når de er klar, sådan der, så skal man trykke på dem. Og så skal man lave nogle nye igen. Og så skal man lave nogle flere og sådan. Og det sker, ja. Og så kan jeg godt lige nå at lave. Nej, jeg kunne ikke nå at lave flere, men så skal man gøre sådan her. Man skal sætte dem rundt her. Mm-hmm. Og så kommer ham der og spiser den. Og så køber den for en femmer. Og her skal jeg nemlig lave mad her. Og det går hurtigt med blåbærne. Og det er ret sjovt. Det her smølfe noget. Jeg synes, det selv er ret godt at spille det. Og sådan noget. Mm. Og lige om lidt, når den er færdig, det kan man nemlig se der. Ja. Og sådan den færdig, så skal man nemlig trykke lige der. Og så køber man for 2 kroner, tror jeg. Det er det, det går ud på, nemlig. Og så laver man noget forskelligt. Hvis man gerne vil have et eller andet, så skal man bare finde det her. Her kan jeg få huse. Mm-hmm. Der er nogle forskellige smølfehuse. Og det her, det er også ret sjovt. Han giver en sten. En sten i gave? Mm. Okay. Og så skal jeg sætte den et eller andet sted her. Lige der. Og sådan er det så hele tiden. Okay, det var flot. Tak.